I lang tid har Ishøj været kendt som den grønne port til København, men i 20 år har den helt store attraktion og turistmagnet været et sted, hvor der ikke kun var guf for øjnene, men også for tanken og sjælen. Den 15. marts 1996 slog Arken, Museum for Moderne Kunst, nemlig døren op for allerførste gang, og siden har stedet udviklet sig til at være et decideret centrum for store, centrale og ikke mindst imponerende udstillinger af alle slags. Og i næsten al den tid har kaptajnen ved roret været dig, Christian Geter. Du overtog jo jobbet tilbage i 1997. Hvad var Arken for en størrelse dengang? Ja, man må sige, at Arken dengang var et hus i splid med sig selv. Det var et hus, som var kommet ud af en kedelig situation, og som ikke rigtig havde fået sat sin kurs. Det var det, som var det umiddelbare arbejde. Det var simpelthen at finde ud af, hvad skal man gøre med det? Altså, indtil da havde man jo tænkt, at det skulle også være et kulturhus med en lille kunstudstillingsafdeling ved siden af, og der skulle være musik, og der skulle være... Ambitionerne var meget store, men planerne lå ikke klar. Og det var jo så opgaven fra begyndelsen at prøve at i virkeligheden at starte med at udarbejde en vision for Arken. Finde ud af, hvad skal Arken, hvad skal være den store ledestjerne for museet, hvad skal være det altruistiske mål, og vi lavede så nogle sessions med medarbejderne og med bestyrelsen, hvor vi snakkede om, hvad var det, vi kunne udrette som noget særligt. Og jeg kom jo fra museumsverdenen i øvrigt, og havde været på nogle kurser i USA om den nye tænkning vedrørende museumsvæsenet, og forsøgte på at introducere dem. Hidtil kan man sige, at museernes selvforståelse havde været, at museerne var til for kunstnerne eller for kunstens skyld. Det vil sige for værkerne i huset. Min opfattelse var og er, at kunstmuseet er til for publikums skyld. Og det handlede så om at få etableret et nyt mindset, så at sige, omkring det at drive museum. Prøve at tænke publikum ind i museet. Prøve at finde ud af, hvad godt kan et kunstmuseum gøre for samfundet. Altså jeg har den opfattelse, at kunstmuseerne er der jo, fordi befolkningen stemmer på politikere, som blandt andet lover, at de vil sørge for, at der kommer penge til kulturlivet. Når vi så kulturlivet, så får disse offentlige penge, udover at vi selv skaffer en masse, så er det også vores moralske pligt at komme tilbage til den danske befolkning, internationalt til mennesket i det hele taget, med så godt et budskab, så seriøst en information om kunstens magiske univers. Og det betyder jo så, at vi udarbejdede en vision, som hedder, at et besøg på Arken skal sætte et nyt perspektiv på den besøgendes virkelighed, således at den enkelte bliver klogere på sig selv og dermed på livet. Og det blev arbejdsgrundlaget. Vi sagde også, at et besøg på Arken skal være en æstetisk, intellektuel og følelsesmæssig udfordring, og igen baseret på fordybelse og kvalitet. Og det vil sige, at vi havde etableret nogle værdier for vores arbejde, og vi havde etableret en præcis målsætning, at vi er til for publikums skyld. Og det kom så til at gennemsyre alle de planer, vi så lavede. Så på næste niveau, strateginiveauet, der skulle vi så udarbejde en strategi for, hvordan gør vi det? Hvordan omsætter vi nu de her fine tanker til praksis? Og der udarbejdede vi så en strategi, som går ud på, at vi skal have en række bredt appellerende udstillinger. Det skal være udstillinger, som folk gerne vil se, og som folk kan identificere sig med. Og så skal vi have en række smalle udstillinger, fordi vi skal også have et tilbud til publikum om at blive orienteret om det allernyeste på kunstscenen. Vi skulle også udarbejde en strategi for, hvad vi skulle købe ind af kunst. Og der baserer vi jo vores indkøb på, at det skal være værker, som forholder sig til de grundlæggende eksistentielle vilkår for menneskene. Det vil sige igen, fordi jeg har den opfattelse, at kunstdimensionen, den ligger ikke et eller andet sted inde i værket. Det ligger imellem betragteren og værket.
Og det er jo sådan, at et kunstværk er en tolkning eller en kritik eller en definition af den tilværelse, som vi alle sammen kender. Det er kunstnerens tolkning. Vi kommer så med vores tolkning, vores viden om tilværelsen. Kan vi få de to vidensfelter, eller de to tolkningsfelter, til at overlappe, så tror jeg, at det er overlappningsfeltet af selve kunstdimensionen opstår, fordi der opstår en identifikation imellem betragter og værk. Det er sådan nogle værker, vi gerne vil have ind i museets samling, og det er det, vi præsenterer. Men hvor meget kendte du egentlig til arken, før du selv overtog stillingen? Ej, jeg vil ikke sige, at jeg kendte så meget til arken. Jeg havde selvfølgelig hørt om forløbet, om arken, at man ville etablere et museum her på Københavns Vestegn. Og så kan jeg da sige, at den forrige direktør, som jo ikke var her så lang tid, fik sin sekretær til at ringe ned til det museum, som jeg dengang var leder af, og bede om at få lov til at låne den perspektivplan, som jeg havde udarbejdet for mit museum, som vedkommende, som hun gerne ville se i forbindelse med udarbejdelse af perspektivplanen her i museet. Normalt er det et lidt dristigt spørgsmål, fordi perspektivplanen, det er sådan set centralen af systemet i en virksomhed. Men jeg tænkte, det er en ny kollega, og vi skal selvfølgelig alle sammen hjælpe. Så man kan sige, på den måde kendte jeg godt til museet. Nu blev min perspektivplan ikke brugt, kunne jeg jo så efterfølgende se. Men jeg havde hørt om det, og jeg synes, at det var et godt projekt. Jeg synes, at det var interessant, at der på Københavns Vestegn skulle etableres et kunstmuseum i et område, hvor man ikke på forhånd var særlig vant til at betjene sig af de kulturtilbud, som i hvert fald lå i et kunstmuseum. Man kan sige, at alle kunstmuseerne i Danmark ligger jo som perler på en snor mellem Rådhuspladsen, Ny Carlsberg-biblioteket og så hele vejen op til Helsingør. Der ligger ikke nogen kunstmuseer herude sydvest på København. Og det synes jeg selvfølgelig var interessant at komme ud i et område med en ny befolkningssammensætning. Næsten et område, som man kan kalde fremtidens danske samfund. Og være med til at opbygge et kunstmuseum herude. Og i virkeligheden engagere Vestegnens borgere i kunsten. At fortælle om kunstens magiske univers til så mange mennesker som overhovedet muligt. Så jeg synes, det var en fantastisk spændende opgave, da jeg ligesom opdagede, at der var en mulighed for at komme til det. Arken var jo helt ny dengang, hvor du kom til. Hvordan blev arken ligesom betragtet, måske ikke kun nationalt, men også internationalt i museums spædestart? Ja, man kan sige, at i museets spædestart var der jo ikke nogen, der kendte arken. Altså internationalt var arken fuldstændig ukendt jo. Og nationalt var arken kendt på grund af den snublende start. Men man kan sige, at det var derfra, at museet så skulle opbygges. Og jeg kan sige, at vi gik jo ganske hurtigt i gang med at arbejde internationalt, etablere en lang række internationale kontakter. Jeg havde det i forvejen, fordi i mellemtiden havde jeg jo så været direktør for Center for Dansk Billedkunst, som havde med Danmarks internationale relationer at gøre. Venedig, Biennalen, Sao Paulo og Sydafrika og hvad det nu var. Så jeg havde jo i et par år rejst over hele verden konstant og havde mange kontakter, som jeg kunne trække på. Og der var mange af de kontakter, som jeg mødte derude, som i mellemtiden også var blevet ansat på museer rundt omkring. Så gode venner fra dengang var så blevet museumsansat, så jeg kunne ligesom arbejde med det netværk fra day one i virkeligheden. Og det handlede om, det var jo at gøre arken til et internationalt museum. Man kan sige, at vi havde dengang i princippet jo, ja, Louisiana arbejdede internationalt, og så var der ikke så meget mere internationalt arbejde dengang. Så jeg synes, at der var absolut en ledig plads. Så derfor gik det jo meget hurtigt ud på at etablere en meget fast lokal forankring med et internationalt udsyn. Så man kan sige, at arken blev sådan et sted, hvor de lokale kunne blive konfronteret med den største internationale kunst. Og jeg havde selvfølgelig også har den dag i dag den opfattelse, at jeg synes, at Vestegnens borgere har lige så meget ret til i deres lokale miljø at blive konfronteret med den største internationale kunst, som alle andre i andre områder af København.
Du har netop et kæmpestort netværk, men ligesom derfra og så til at få Arken som museum markeret og placeret internationalt, som en institution, som folk tager seriøst og vil låne værker ud til. Hvordan tager man ligesom det spring? Ja, altså det må jeg sige, det er jo direktørens arbejde. Hvordan gjorde du så det? Jamen altså, det er jo simpelthen at tage ud og præsentere sig, tage ud og fortælle, møde dem, som man kendte og som var kommet rundt og blevet museumsdirektør rundt omkring, og så i øvrigt blive sendt videre. Altså jeg sad nede på Fondation Mac og snakkede med i St. Paul de Vence nede ved Nice, og talte om at låne udstillinger og låne kunstværker og sådan noget. Og så siger direktøren, kender du direktøren på Tretjakov-galleriet i Moskva? Og jeg sagde, nej, det gør jeg altså ikke. Og så sagde han, jamen, vil du møde hende? Ja, det vil jeg forfærdeligt gerne. Så ringer han med det samme, tager telefonen, ringer til Moskva og siger, Christian G., der sidder herovre, og han vil gerne komme og hilse på dig. Og der bliver så spurgt i telefonen, hvornår kan han komme? Han spørger mig, hvornår kan du komme? Så siger jeg, det kan jeg i morgen. Og så siger han, Christian G., der kommer i morgen kl. 12. Det er fint, tak, farvel. Og så tog jeg ned i Nice og tog flyet til Moskva og var på Tretjakov i morgen. Og det er sådan, man gør. Altså, man må være meget synlig. Og så er der altså også det ved det, at man skal ikke kun komme, når man skal opnå noget. Man skal komme, fordi man synes, at den anden part er interessant og også støtte op omkring. Og det er sådan et ligeværdigt samarbejde. Ellers så, kan man sige, så løber interessen lidt hurtigt ud. Og man er også nødt til at komme med nogle super gode projekter. Og det kan jeg sige, det var jo også en virkelig vigtig dimension. Fordi i begyndelsen havde vi jo ikke rigtig noget at låne ud af, fordi samlingen var så lille. Men til gengæld så kan man sige, at vi var i stand til at udarbejde projekter, som var så gode, at ejerne af kunstværkerne meget gerne vil have deres værker med på vores udstillinger. Så det er en meget dynamisk proces, som man skal holde i kog hele tiden. Man skal virkelig rejse. Det er ikke, når man sidder på sin kontorstol og administrerer, at tingene sker. Det er, når man er ude og møde folk og være i dialog med folk. Så det skal man have lyst til. Har du haft mange forgæves rejser og forgæves møder i starten især? Nej. Nej, det må jeg sige. Det har jo meget at gøre med, at folk kendte mig på forhånd. Så jeg har ikke mødt lukkede døre. Tværtimod vil jeg sige, at jeg lige fra day one altså, har virkelig oplevet en fantastisk opbakning. Og det er både fra museer og enkeltpersoner, og jeg vil øvrigt også sige fra fonde. Fondene, de danske fonde, var meget hurtigt med til at hjælpe Arken i gang. I de to årtier, der så er gået siden åbningen, der har der jo som sagt været alverdens forskellige udstillinger. Der har været alt med værker fra de vilde 80'er, eksperimenterende kunstnere, street art til mere etablerede kunstnere som Salvador Dalí, Chagall, Picasso, Asger Jorn, Frida Kahlo og senest Gerda Wegner. Hvilken en har du været mest glad for? Ja, det kan man ikke sige. Altså, og du må have en favorit. Nej, jeg vil sige, det var sjovt, da vi lavede Picasso. Altså på de her fire måneder udstillingen var, kom der næsten 200.000 mennesker. Og at lave Picasso-udstilling, det er faktisk noget af det sværeste, man overhovedet kan. Alle museer i hele verden vil gerne lave en Picasso-udstilling, og det kan jo ikke lade sig gøre. Og folk er jo utrolig ømme over deres Picasso-værker. De vil meget, meget nødigt låne dem ud. Så det er super, super svært. Og den må jeg sige, den er jeg selvfølgelig glad for, og den kom i stand, fordi at jeg havde en kontakt til Picassos barnbarn, Bernard Picasso og hans samling, og så på den måde, så kunne det udvikle sig igen. Personlig kontakt, personlig dialog, noget med at vise, at man er troværdig. Det skal man altså være. Folk skal kunne stole på, at det, man siger, det er super, det står til troende. Jeg vil også sige, at det der, at en udstilling rækker langt ud, at der er mange, der godt kan lide det, det glæder mig naturligvis også. Fordi så er det jo, så viser det sig jo, at det, vi laver, det finder ind i en dialog med dem, som vi er til for. Jeg vil så i øvrigt sige, at hver gang man har lavet en ny udstilling, så synes man jo, det er helt fantastisk at tænke, det lykkedes, ikke? Jeg kan så sige, at det kan jo altså også kun lykkes, fordi at jeg har jo altså nogle
fantastisk dygtige medarbejdere. Det er virkelig hver gang, så er der jo en inspektør, der er koblet på en udstilling, og så etableres der et team omkring inspektøren. Altså, vi har jo sådan en projektorganisation, hvor vi organiserer til forhold til de opgaver, der skal løses. Og der sidder jo så en inspektør, som leder af sådan et projekt. Og de er jo super dygtige, super arbejdsomme og kyndige. Og det er jo også en forudsætning for, at udstillingen kan etableres. Hvis vi sådan prøver at dykke lidt mere ned i det her med at få en kunstner og en udstilling på plads, altså hvordan finder I frem til det? Er det sådan med, I sætter ned omkring et rundt bord og alle sammen, og så skal I ligesom pitche to idéer hver? Ej, det gør vi nu ikke. Jeg vil sige, det er meget en dialog mellem overinspektøren Stine Høholt og mig. Det er os, der sådan sidder og prøver at finde ud af, hvad. Der kommer selvfølgelig også nogle idéer via Stine Høholt fra inspektørerne. Men ellers så er det noget, vi prøver ligesom at sidde og finde ud af, hvad foregår der i tiden, hvad ligger der, og vi sådan tænker, hvad er realistisk, ikke? Hvis jeg skal vende tilbage til Picasso-udstillingen, den synes jeg dengang, ligesom jeg tænkte, det er godt nok, det er nok den største mundfuld, man overhovedet kan forestille sig, at et nyetableret museum på Københavns Vestegn skulle vi kunne det. Men jeg havde luftet ideen og for medarbejderne, og så var der sådan set ikke rigtig nogen vej udenom. Jeg kan huske, at vores økonomichef, når han kom forbi mig, så sagde han P, bare for lige at erindre om Picasso, at vi skal have den en dag. Og så tænkte vi, jamen, så må vi jo gå i gang, og så har jeg også fået kontakten, ikke, til Picassos barnebarn. Men det er noget, der opstår ud af en analyse af tiden, når man ligesom prøver at tænke, hvad er relevant lige nu. Men hvad der er relevant lige nu, det kan vel være svært at se et år ud i fremtiden, fordi fra I får ideen om, lad os bare sige Picasso igen, eller Gerda Wegener for den tages skyld, fra I får ideen om, at nu laver vi den her udstilling, og til den så rent faktisk går helt i stand, og I har fået sat alle værkerne op og fanisering, og hele det der store show kører, der kan jo godt gå, et år måske. Nej, der kan gå 3 år. det kan der. Hvordan er det så, man slår sig fast og siger, okay, nu er det det her, vi går efter? Ja, det bliver man nødt til. Altså for så vidt, som man kan realisere udstillingen. Det er jo ikke altid, det kan lade sig gøre. Der kan jo ske det, at når man henvender sig, at værkerne er lånt ud til en anden udstilling, eller de lige er kommet tilbage fra en udstilling og skal have lov til at hvile sig ude i magasinet, eller værkerne kan være beskadiget, eller der kan være forhold omkring værkerne, som gør, at de ikke må lånes ud. Altså, der er mange ting, som skal falde på plads. Det er et helt puslespil. Det er ikke nok med at sige, at nu vil vi lave sådan en udstilling. Der skal meget arbejde til. Der er mange forhindringer undervejs. Så man kan sige, at folk er positive, men det er bare ikke muligt at låne ud eller realisere sådan noget der. Man skal have 3 år til at arbejde på det, så skal man jo, det er jo store udstillinger, det er jo udstillinger, som er kendte kunstnere og eller fascinerende temaer og sådan noget, og så må vi jo tro på, at folk har lyst til at se udstillingerne, og det har der virket indtil videre. Har der været tidspunkter, hvor I, altså man kan sige det med, hvis I ringer rundt til en kunstsamling og siger, nu kunne vi godt tænke os at bruge den og den kunstner, om de er lige udlejet i forvejen eller så videre, har der været tidspunkter, hvor I har nærmet jer en deadline, hvor I har sagt, okay, nu skal vi bare finde et eller andet hurtigt med næste hovedudstilling? Ja, ja. Hvad kommer man så? Har man sådan en backup-liste? Vi har kun været ude på det én gang, og der stod vi faktisk, vil jeg sige, 3 måneder inden udstillingsåbning og manglede en udstilling. Og der var sådan set ikke andet at gøre end at så måtte jeg hoppe på et fly, og så måtte jeg rejse hele verden rundt, og i løbet af et par måneder, så var udstillingen altså på plads. Men det er sådan, det er, og så er man faktisk væk i døgndrift, men det er konditionerne, og det er jo også vanvittigt interessant at realisere udstillingen. Det er sikkert hårdt, når du står på, men bagefter så har der vel også været hele oplevelsen værd. Ja, det er klart. Men jeg tænker også på, netop fordi der kan gå 3 år, måske uden at sætte navn på, har der så været udstillinger, hvor I så, når I er kommet til faniseringen, har set, au, der satte vi altså forkert? Det synes jeg ikke, jeg kan sige. Jeg kan sige, at der er nogle udstillinger, som har trukket færre besøgende end andre naturligvis,
men sådan er det. Altså, der er jo ikke noget, altså, det er jo ikke alle udstillinger, der er ens. Noget er mere populært end andet. Men jeg synes ikke, man kan sige, at vi decideret har skudt fejl. Ja, altså, vi har haft udstillinger. Vi havde en udstilling med indisk samtidskunst, som var vanvittigt dyr at lave, og hvor der ikke kom mere end altså 45.000 besøgende. 45.000 besøgende på andre museer er vanvittigt mange mennesker, men det er det ikke hos os. Altså, vi skal op over 100, før vi begynder at synes, at det er mange. 45, det var ikke så mange, men vi vidste godt, fordi samtidskunst for Indien er jo ikke så bredt appellerende. Og det siger, at det var vanvittigt dyr, men vi havde altså rejst 10,5 millioner kroner fra et fond til at lave udstillingen, så vi kunne dække vores udgifter, og vi kunne komme tørskud i land, på trods af, at vi ikke fik så stort et billetindtægt. Men det er altså noget, vi sidder og beregner og laver kalkyler over. Ellers så går vi ikke i gang. Altså, vi vil jo ikke lave underskud. Nej, lige om det, fordi der kan vel ikke have været så mange af den slags dårlige episoder med en udstilling, der giver underskud, eller hvad kan man kalde det? Nej, det har vi ikke haft. Altså, det er ikke en mulighed her på museet at lave underskud. Det vil vi ikke. Vi vil altid sørge for, at vi kommer tørskud i land år for år. Men det er klart, at vi udnytter vores økonomi optimalt, så vores publikum får mest muligt ud af de penge, som de lægger i billetten. Hvor mange udstillinger frem i fremtiden er I allerede nu ved at arbejde på? Vi er hen mod slutningen af 2018. Vi har idéer til ind i 2019. Vi skal nok ikke lægge os alt for meget fast på 19 endnu. Men foråret 18 ligger klar, efteråret 18 ligger også nogenlunde klar. Så vi har nok at rive i, der er nok at gå i gang med. Det er bare at kigge på, men det er jo det, vi synes er sjovt. Det var, hvad vi nåede i denne første del, hvor vi kigger lidt tilbage på Kunstmuseet Arkens første 20 år som Ishøjs største turistattraktion. I næste uge der byder vi på anden del, hvor vi blandt andet dykker lidt ned og hører om museets fremtidsplaner.